Lillehammer. Det ender desværre ikke, som I havde håbet på derude i dag. Hvilken følelse står du med lige nu? Jamen selvfølgelig en ærgerlig følelse. Det har været fantastisk dejligt at kunne gå direkte videre til VM. Det var en svær kamp også. Altså, vi har skabt nogle chancer, som vi kunne score på, og vi får også lagt det godt tryk til sidst, hvor vi ikke lige får det sidste ind. Det er en ærgerlig følelse, men også en forhåbning om, at vi har stadig mulighed for at komme til VM i de her playoff-kampe, og det er det, der er fokus på nu. I virker en smule modløst, da Sverige kommer hurtigt foran i anden halvleg. Hvordan oplever du selv det? Jamen, det var selvfølgelig irriterende, at de scorede igen i starten af anden halvleg, ligesom skete mod Kroatien. Men jeg synes alligevel, at vi får skabt det tryk til sidst, når vi kørte vores plan B. Og der er det måske de små marginaler eller tilfældigheder, som gør, at bolden ikke lige går hen til en rød spiller. I virker generelt sådan igennem kampen ret frustreret, specielt over mange dommerkendelser. Hvad tænker du om dommerpræstationen i dag? Den er lidt op og ned. Altså, den starter med at tillade ret meget, og så begynder at tillade lidt mindre, men man skal ikke lade sig påvirke af dommeren. Man kan godt blive lidt irriteret i stunden, men det er ikke noget, der skal hænge ved. Du spiller mod din svenske kæreste derinde i dag, og nu har hun så koneretten for nu. Hvad er det for en oplevelse at spille mod hende derinde? Nej, jeg tænker ikke så meget på den, når jeg er derinde faktisk. Vi har ikke ret mange dueller mod hinanden heller. Men jeg er glad for hendes vegne. Igen en fed kulisse. Hvad kan I tage med her fra Viborg Stadion videre mod næste par kampe? Det er fantastisk stemning. Altså, jeg håber bare, at alle sammen kommer igen til de næste playoff-kampe, for det behøver vi. Tak.